Hvem der får den, virkelig har fortjent den, i en ny øjne i hvert fald. Der kommer lige en lang smøre. Odense Live Talentprisen tildeles en upcoming kunstner, et orkester, en orkesterleder, en komponist eller lignende inden for den rytmiske musik, som vi her siger om uomtvistelige talent har gjort sig særligt bemærket. Prismodtageren skal via sin musik, for eksempel en succesfuld debutudgivelse, en øget publikumstilstrømning, et sublimt talent på livescenen eller en nytænkende og talentfuld produktion og udgivelse, have vist et holdbart potentiale. Der er en tilbage, en lang sætning. Modtageren af Odense Live Talentprisen skal derudover have evnen til at gøre sig markant bemærket, landsdækkende og gerne internationalt inden for sit felt. Der er 15.000 kilo hernede i denne her. Kun gå vært. Så jeg vil gerne benytte lejligheden til at få noget på det rene. Bandets navn er blevet nævnt flere gange på mange mærkelige måder. Ja! Men det udtales The Eclectic. Mangfoldig betyder det, og Monica, det er et øgenavn. Det der med at sige The Eclectic, og lad være med at sige The Electric. De er jo nogle legebørn. Det jeg glædes over som jurymedlem, det er, det her hedder Odense Live-prisen, men det er hele Fyns pris. Og tak til alle jer erhvervsdrivende, som har kulturen på det rette sted i hjertet. Lad os håbe, vi får hele Fyn med, for det her band er Eclectic, sammensat af dejlige drenge fra hele Fyn, fra Langeland, Tåsinge og Svendborg. Selv har jeg som Svendborg radiomus tørt chatte op for mange af dem. Den ene af dem, bassisten faktisk, er født samme døgn som en af mine egne drenge, som ham har jeg selv kendt, siden han kom ud af mors liv. Eclectic Monica. Monica, det betyder jo kaldenavn, øgenavn. I er jo sammensat af en musikalsk legestue. Det strutter og det skrutter, og det er bare så dejligt at se, hvordan I blander alting sammen. Men når nu vi kommer til det her navn og øgenavnet, I kunne lige så godt have kaldt jer for Kurts Kalypso eller Harrys Kari, for det er det, I er. I tager alt for krydderiet, stumper og stykker og sætter sammen. Det er fænomenalt. Der er meget store forventninger til jer. Ikke både på Fyn, i hele Danmark, men også i den europæiske og internationale musikbranche. Prøv en gang, når nu I kommer hjem og har ondt i hovedet i morgen og sidder foran computer og Google Eclectic Monica. Så kommer der alt muligt op. Blandt andet MTV, en af deres bloggere, siger, tropperne er kommet til Danmark, og det er det, de er her i januar. Det er varmt, det er skuttende og spændende.
som man ikke behøver at tænke over, for det går lige i kroppen. Alting bobler, og man får simpelthen, uanset om man har fået en af de der giftige, kunstige hofter eller ej, så roterer de bare, når man hører det. Det er nok et af de fynske bands, som der både nationalt og internationalt har været størst forventninger til deres kommende album. MTV's blogger kalder det at lytte til noget under vand. At Frederik synger, som om han ligger i troperne med en dejlig cocktail, legesyg, flydende, med al hår over og under vand. Det er et fuldstændig exceptionelt, vidunderligt, mangfoldigt mix af alt, hvad man ikke burde blande sammen. Det blander de sammen og gør til noget fuldstændig fantastisk unikt. Så Eclectic Moniker, stort tillykke. Og så en takketale, ja. Kommer der en rigtig mange takketale. Ej, tusind tak. Er der nogen af jer, der vil sige noget, drenge? Nej? Ja. Det var helt overvældende at stå her i gamle fødeby og modtage prisen her. Det har været en hård rejse for mig og også mange af drengene at komme hertil, men vi er utrolig stolte og glade, og vi glæder os meget til, hvad der skal ske. Vi er stolte her, Anders. Ja. Anders er meget stolt. Og men lad os lige sende nogle varme kærlighedstanker ud til vores gode venner i Black Horse og Den Fjerde Væg. Det er jo nogle af vores allerbedste kammerater. Nogle af dem har været med i vores band også tidligere og spillet med os. Jeg har været til at starte det her band op faktisk. Lad os lige give dem en hånd. Det var skide hyggeligt at spille med jer i sidste uge, og vi skal bare blive med at støtte hinanden i alt, hvad vi gør. Men for sagen, det er hæftigt, det er lækkert, vi er pisseglade, og nu skal vi have lidt øl og holde en stor fest. Og ja, lad os bare nøjes med at sige tusind tak til alle jer, og tak for prisen, og tak til vores familie og vores fucking fantastiske venner, som støtter op om det her bane på en helt utrolig måde hver eneste gang. Yeah! Tusind tak! Det er Eclectic Moniker. I næste år, det er bare lidt med at stille. Man kan ikke stille nogen i sig. Jo, vi gør så. Vi skal, lige nu her. Fordi vi skal bare, ja, har du ikke? Tak. Nej, det har jeg heller ikke. Og vi skal faktisk bare sige, at der er pause nu, så man kan gå ud. Hvad kan man gøre i pausen? Hvad vil du mene? Tag det hele til. Lad være med at købe nogle øl, lad være med at ryge smøger, sidde og kigge på hinanden og fortælle hinanden, hvor jeg elsker hinanden. Ja, gør det. Der bliver cirka 20 minutters pause, og når vi så begynder Superfly at spille lidt herinde, så når I begynder at høre dem, hvis I står ude og ryge, så kom ind og sæt jer igen, fordi så går vi i gang igen. 20 minutters pause, hvor I kan ryge, tis, hash, hvad I vil til. Så ses vi og give lige en rigtig stor til. Yeah!